velkommen til København. Lav noget larm, rust! På min venstre side har jeg aftens co-host. Introducer dig selv. Unge Mikkel Lauritsen, 2700 Brøndshøj. Og Rust! Lav noget larm! Kom så! På min venstre side har jeg rapper nummer 1. Præsenter dig selv. Rasmus Modsat, Lille Crew, Guldgruppen. Det var på et andet niveau som et blandingsmisbrug i det. Jeg giver ikke en fuck for hvor mange der kan lide det, og jeg er ikke bange for at sige det. Fuck alle andre end lige til. Og på min højre side har jeg rapper nummer 2. Præsenter dig selv. Jeg hedder Rux, jeg har bandautomatoren sammen med fucking Loke Daf. Vi er ude af Loslag, kan købe vores shit på fuck Rasmus Modsat Records. Patroner i laserkanoner. Revolution. Så nu taber så. 1, 2, 3, nu. Rookie mistake. Rookie mistake. Okay, Rasmus. Når du taber og går hjem og græder, så skal du ikke høre efter, hvad de andre de siger. For de mindste, så vandt du i sten, saks, papir. Okay. Nota Bene, Illusionisten, og DJ Jukes, og så Pidegøb og Rasmus. 5 gange på plakaten står der enten Echo Out eller lige til. Men Rust, jeg er fandme glad for, at I kommer alligevel. Ja. Så da jeg meldte mig til Rap Slam, så tænkte jeg, Dan, jeg tror det blev fedt. Indtil det gik op for mig, jeg blev nødt til at sætte mig ind i din lorte musik. Men okay, jeg gjorde min pligt. Jeg gik ind på YouTube, så søgte jeg på Guldgruppen og fandt et nummer, der hedder Nu Igen. Det er et Rasmus har lavet. Det handler om, at han har en ussel ven fra hans eget crew, som en der bollede hans kæreste, mens han sad i stuen derhjemme og pillede busse med. True story. Så dit eget crew har bollet din dame. For fanden. Har du inviteret dem alle sammen med til Jam? Jeg håber fandme du ikke har inviteret din dame, for så ender vi jo med at lave Rap Slam om til et gangbang. Yeah. Og hun er en dirty slut, så det er måske forståeligt nok. Hun er seriøst den eneste, jeg nogensinde har set på Ole Vedel til at sige nej tak til et blowjob. Vi snakkede om dit crew, og I alle sammen fra forstanden. For jeres flow og jeres beats er lige til skraldespanden. Jeg battler Rasmus og sender endnu et lige til bedemanden. Lige til. Hvad fanden er det overhovedet for et navn? Dårlige flows, kedelige beats i en discountudgave af graven. Og jeg vil ikke kunne se jeres talent med en glaslup. I kalder jer et rap crew, men I er jo bare en hashklub. Så hele dit fucking crew stinker. I er så dårlige, at jeg faktisk er usikker på, om det er teknisk korrekt at sige, at I er musikere. Og så har du lavet et track med det form, hvor du siger, at du er flueknipper. Flueknipper. Som om, at det betyder, at du er det vilde shit. Jeg synes, at flueknipper lyder som en, der har en meget lille pik. Så Rasmus, der kommer aldrig nogensinde nogen, der baner vejen. Der er en, der tænker, at han skal ejes, han skal science, han er nice. Så jeg rydder dit latterlige rap af vejen. Det her var første søm i kisten. Hammer time. Lige for the record, ikke? Jeg har fundet en, der var bedre. Okay, det der skete var, ikke? Prøv at Lux han ringede og sagde, at jeg skulle fundet en, der battler. Det er Rux. Jeg spurgte Jukes, sagde jeg ikke, at kun vil han rapper. Han sagde, nej, jeg sagde Rux, hvad? Så du larm, hvad sker der med dig? Jeg sagde, når du mener Rux, det er jo ham der Clemens fætter. Han sagde, nej, jeg tænkte på Loke, ham med de store hestetænder, der battlede Yogi i december. Det er Lokes bedste venner. Jeg sagde, det er utroligt, hvem du kender. Men jeg er hvem du kender. Så jeg har blod på mine hænder. Men nu sagde, nu går den ikke længere. For jeg har tjekket hans musik, det var for sent at lade være. Den AMC, som jeg ser, har ikke kvalitet til det her. Jeg fucking LTDT, så alle ved, hvad der sker. Du havde ikke en chance for at vinde selv i sten, saks, papir. Og Jonas han tabte ikke en skid, jo. Jeg dømmer gerne dommerne. De robbede ham af pommeren til, de tømte nærmest lommerne. For Loke var ikke god til at spytte, men folk forstod ikke at lytte. 2 jokes, og de troede det var sygt, så Yogi blev snydt. Og jeg ved, du rapper og forstår mig, men har glemt det i morgen. Så jeg tagger med New Yorker på dit elfenbenstårn. Rux, du bliver pillet, for du fucked, og du er ikke god til at ramme.
Plus jeg har spillet flere jobs end alle i logen til sammen. Du bløder af den muffe disse. Selv på det sidste har din musik været en vuggevise, der stinker som mukken fisse. Rasmus er voksen og sørger for en lukket kiste, når jeg putter barnet i boksen. Hey dukke Lise, din musik er noget lort, og jeg kan bevise det. Den er så meget ud af skide, man kan læse en hel avis til. Jeg er Battle MC, du er en dårlig vitsforfatter og en hipster-rapper. Og så er det klart, at folk de griner af dig. Og hvis han tror, han kan vinde, må han have mig forvekslet. For den her taber bliver kvæstet til hans dame bliver forelsket. Og det går punch på punch med slag i flæsket, når jeg giver ham test på scenen, ligesom æren i Næstved. Er der nogen af jer, der nogensinde har lagt mærke til, at guldgruppen aldrig er blevet bedt om et ekstra nummer? Og nu er du så fucking dum at høre på, at selv æren han hæver på mig. Selvfølgelig. Du er en stor joke, og du har ikke engang fattet pointen. Så du sidder derhjemme med dine holdninger og tager nu et væs på jointen. Du ville have været fodboldspiller, men blev dommer. Altså, dit liv er gået fløjten, så nu er du bare en ussel junkie uden held i sprøjten. Så du forsøger at drukne din vrede og dit had med bajerne. Jeg hørte din plade, det føles som at bade med hejerne. Som om, at du har taget, hvad Kenneth har skrevet og bejlet det. Og så siger du er gade, du tør ikke engang træde på stregerne. Mine numre banger som en motherfucking håndgranat. Mens alt dit shit lyder ens, fordi dit mix det er åndsforladt. Hvis så rodet et lydbillede, det kunne få en MP3 til at gå i båndsalat. Jeg er lydmand af profession, så lyt efter, når jeg slår det fast. For dig hjælper det ikke at indspille et dubbing track. For når du lægger dårlig rap oven på dårlig rap, så 1 + 1 2, og hvad er det nu? Ja, nu er det dobbelt så whack. Så selvom Kværn og Trepak ikke kan lære dig at rap, kan det være, at de snart bare skulle lære dig at snakke. Du ligner en abe. Du er en abe. På den måde er det måske meget imponerende, at han næsten har lært at tale. Og jeg ved, du gerne vil være en revolutionær leder, når du spytter tekster. Men hvis der ikke er nogen, der lytter efter, er der heller ikke nogen, der følger efter. Så prøv at forestille jer en verden, hvor Rasmus faktisk var trendsetter. Så kunne vi alle have sporadiske skægvækster og bukser fyldt med sædpletter. Hvor vil du så fucking klam at godt tillade til at gå på date med dig. Du ligner fucking Gollum på et bad trip. Du er tynd som en tandstik. Du er så slap, du synes det er et løfte. Dit eget ansigt er vanskeligt. Du er den 0, og det er facit. Vil så gerne være en ladies man, men du kan ikke. Så hvad skal din kæreste med Tampax, når hun boller med en vatpik? Okay, prøv at høre. Min flok, vi er kommet for at sige stop til de MC'er, der rimer fuck, men de vil boss, fordi de godt vil imponere. Du har ikke skills nok til at stille op mod Lise og Per. Du er lille pjok, der ikke kunne få et spiljob af Jimmy Der. Du er ikke egnet til rap, du er en dreng, der får græt med en selvironisk stil, du har bejlet fra pak. Du er en kejlet af trap, og du er ikke tight under pres, så din dreng har ret, man kan ikke regne dig for rask. Lille homie, du er ikke klar til at lege med ras. Du er ikke engang klar til at få dig din egen adresse. Så bare lad mig om at snakke og tage notater i din drejebog. For var det ikke for Toga, havde du aldrig haft et live show. Og lad mig give en diagnose. Du er sindssygt wack. Din pinlige pose, provinsby swag. Jeg skal ikke give crap, for de er alt for forceret. Så lad mig vise jer, hvordan man får sagen håndteret. Jeg får taberen skalperet til hans swag er halveret. Han drømmer om at blive socialt accepteret og gør alle imponeret. Lokalt i kvarteret. Men når han forsøger at rime, bliver han altid kasseret. For hans stil den er ung, men hans rap er falderet. Og analt orienteret, men man bliver ikke stimuleret. Når du battler med modsat, bliver alt diskuteret. Så sats på, du vinder med at hasarderet. For ja, jeg er veganer, men får en hver kat serveret og spiller falsk på klaveret. Verbalt obduceret, det er med at kalkuleret. Aldrig vagt formuleret eller svagt præsenteret, men formidabelt leveret. Jeg er galt respekteret, jeg får skabet placeret. Jeg er totalt fokuseret, jeg får dig kvalt og parteret og dine fans reduceret. Så den ged barberet. Og ja, jeg er en tand reserveret, du er mentalt retarderet. Nu siger jeg er sindssyg, og det er sådan set også rigtigt. Jeg har været fucking indlagt på psykiatrisk. Men når du siger det, og jeg siger det, så er det ikke sikkert, at det betyder det samme. For vi er ikke enige om, at det bare betyder, at jeg er sygere end ham. Og Rasmus, han er veganer og gør danskerne pist. Med alt dit fucking anden rangs pis.
Jeg er så fucking træt af alt det anima-spam, du sender til min mail-indbakke. Hvis jeg har råd til det, var jeg seriøst troppet op i en sælskinsjakke. Bare for at pisse dig ekstra meget af, vil den være lavet af babysæler. Og du forsøgte at barbere dig med en lady shaver. Nej, fuck man. Det er klamt. Jeg kan huske min tekst. Det lover mig, at han er veganer, og han ikke er så fed. Skal vi prøve at se? Choke. Jamen, det er jo meget fede linjer. Det går noget her i retning af... The crickets! Men han siger jo ikke noget, så Kom nu. Der er guld værd. Der er noget, der er guld værd her. Jeg har hørt et rygte om, hvorfor det er, at du er veganer. Og jeg kan selvfølgelig ikke vide, om det passer. Men er det rigtigt, det har noget at gøre med, hvad du så din far gøre ved grisene på Falster? Og jeg synes også, det er ulækkert, og jeg kan godt forstå, at du blev stødt. Men hvis ikke din far ville knippe en sol, så var du jo aldrig blevet født. Var det værd at vinde på? Apropos din far, så har jeg snakket med din mor, og hun siger, at det er virkelig ærgerligt, du er blevet sådan en Rasmus modsat. Hun ville i virkeligheden have foretrukket, hvis du bare havde været en blodklat. Men jeg er faktisk på din side. Jeg synes, hun er et utaknemmeligt skarn. I ved, den type, hvor man giver hende en finger, og hun tager hele armen. Og jeg ved godt, du synes, at der er stor forskel på os to, men det passer ikke. Forskellen er der, men den er subtil og så afgørende, at det er helt latterligt. Eksempelvis har jeg en førsteklasses pik, og du har en førsteklasses pik. It's a creeper, ikke? Men okay, forskellen. Man kan i det mindste sige, at jeg er god til at rap, så jeg giver dig det, ja Rasmus, du er modsat. Og så tænker du sikkert, hvis bare jeg var som Rux, så var min lykke gjort. Men jeg skider dig i munden, og du kan stadig ikke spytte mit lort. Okay, prøv at høre. Du kan sige, at jeg spiller smart, men din ironiske distance er så fuld af arrogance, at det er ude af balance. Og du burde skifte branche, for du kan ikke tage mig ud med hele dit crew som assistance. Så efter den her battle får du brug for en ambulance og put med din bamse eller sut på din rangle. For du har ikke en chance for at få respekt. Så vinder du i aften, så er det underdog-effekt. Og du kan sige, at jeg spiller helt ligesom en tibetaner. Men jeg går i spjældet for mine idealer, ligesom en graffiti-maler. For man må slide for sin plads for at få andel i lortet. Så mens du danser på bordene, sætter jeg handling bag ordene. Og lad mig lige slå det fast, I skal vide det er et fact. Jeg har aldrig set ham på gaden, når politiet kaster gas. Men jeg har set ham til Spølbakken, lige ved at skide over raps, som sidder med hans kasse og fede piger fra hans klasse. Og jo, det er lige ud af posen. Fucking L til det T. Men de hedder Lotion. Hvad sker der for det? En loge råder over magt og får ting til at ske, men I har ikke noget at skulle have sagt, og så enkelt er det. Fucking gentleman ses. Pak skitserne væk, I kan ikke diske på min klik med jeres hipstermusik. I en flot kids på min pik, der ikke ved, hvad det kræver. Og I kun en loge, fordi I ikke ved, hvad I laver. Så fuck hele dit crew. Jeg overfuser skjolderposer, der leger fjolleloger og giver dem den kolde bruser. Det er ikke comedy zoo, så smut hjem med det pis. Det er en rap battle, bitch, og hvem er bedst til at diss? Og du fortryder sikkert lidt, så jeg skylder dig et tip. Dine linjer er for lange. Du rimer ikke nok gange. Og vi griner alle sammen, fordi du ikke kan ramme, når du flyder på et beat. Ellers lyder det sgu fint. Jeg håber, I var under, og vi ikke gør en kæmpe stor ting, så I ikke må engang lave en hel masse larm på begge rappere. Vi har en afgørelse. Udbygninger. Ved I, hvor I kan se? Vinderne af denne battle med dommerstemmerne 3-0. Lav noget larm for Rasmus Modsat.
battle nummer 2 stod mellem Rux og Rasmus Modsat. Søren Strøm, vil du fortælle om din opfattelse af battle? Ja, altså jeg synes Rux havde nogle rigtig gode punchlines hele vejen igennem. Det var meget tæt pakket. Som Rasmus Modsat også selv nævnte, så var hans tekst mere rimende og mere kompleks på den måde. Og så synes jeg igen, at Rasmus tager den på levering. Han havde en lidt mere overbevisende, aggressiv levering, end Rux havde. Derfor havde jeg ham som med. Peter PTA. Jeg synes, det var en battle, der starter med, at det var fuldstændig lige. Altså, Rux startede virkelig godt og havde en super fed runde, og havde også rigtig god kontakt med publikum og nogle linjer, som folk kunne forstå. Til gengæld fik Rasmus Modsat lige så langsomt med helt skarp flow og knastør levering forklarede folk, hvorfor det var ham, som skulle vinde, fordi han havde den her fantastiske levering, fordi han havde flere rim. Og selvom det var måske mere tørt end det Rux leverede, som måske nogle gange var sjovere, så synes jeg, at han fik rappet sig til sejren med punchlines. Yes. Og Jesper Nybo til sidst. Ja, det samme. Rux chokede lidt i starten og chokede tredje runde. Det gjorde desværre især udfaldet med en rimstruktur fra Rasmus Modsat. Den sidste halvdel af anden runde er fuldstændig vild rimstrukturmæssigt. Og hvad er det, han siger? Du er rimelig whack på Winsby Swag-rimet, altså. Til fucking grineren. Altså, han vandt den på rimstruktur, som Peter siger, forklar for folk, hvad det lige præcis var, Rux ikke gjorde. Tak for det.